De typiske situationer, hvor jeg går ind og rådgiver, det er ved familieforøgelse. Altså vokser familien, så vokser behovet sikkert også for at gå ind og justere på sin forsikring. Og så i den anden ende, hvor vi ser skilsmisser, der er det nok også en god idé, eller det har jeg i hvert fald erfaring for, lige at gå ind og snakke med kollegaerne, om ikke der er behov for nogle justeringer i den forbindelse. Personligt så har jeg truffet nogle valg, godt rådgivet af min kone, i forhold til livsforsikringen. Den blev vi enige om, den skulle sættes op. Den var ikke tilstrækkeligt dækkende. Og den kritiske sygdomsforsikring gik vi også ind og kiggede nærmere på, og synes at muligheden for at hæve den fra 100 til 150.000, den skulle udnyttes.